rutineret og træner og forbereder os til kampene, når sæsonen går i gang. Hvad er det sjove ved at være på træningslejr? Det er, at jeg får lov til at være på værelse med en ung, flot fyr, som jeg nok skal lære lidt om livet med, og hvordan det er at spille fodbold og hygge sig. Du troede, vi skulle til Berlin. Har du ikke helt fanget, hvad det er, vi skal her? Jeg har overhovedet ikke troet, vi skulle til Berlin. Jeg har altid vidst, vi skulle til Polen. Det er der lige pludselig melder op, at vi skal til Berlin, så det kan jeg simpelthen ikke forstå. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Tak, Kott.